Hej og velkommen til Imperia. Og vi har lavet en server, som vi gerne vil vise. Og der står så nogle regler og så videre ting, I skal læse her. Og hvis I vil spørge om andet, så skriver I bare til admin. Og så her går vi hen til portalrummet. Og skoven af portalen, den er ikke lige helt færdig. Og ørken og minen er heller ikke færdig, men shoppen, den har vi fået lavet færdig. Heroppe kan I så købe. Der er så ikke lige nogen ting nu, men de kommer frem, når de vil. Det er i hvert fald 3 heroppe. Og så tools og så videre her er herinde. Og hvordan du køber, at du simpelthen bare klikker på dem, så kommer sådan en derop, og så hvis jeg gerne vil købe 2, skriver bare 2, og så køber jeg 2. Super nemt. Og så får I penge hver 10. minut. Men vi er ikke helt sikre på, hvor mange. Nej. Og så blomster og Planter. ja, planter. Og det var. Og så uld herinde i alle de farver, du kunne tænke dig. Nej, vi mangler 1. Men det er hemmeligt. Nå. Ja, jeg har fået lov til at have en hemmelig. Og så alle dobbeltting. Bookshelves og byggematerialer. Og alt sådan noget. Hvad havde jeg? Mad. Som er altid en god ting at have. Jeg skal lige have sådan der. Æble. Æble. Ja, Og så har vi så lige fået lavet den her med væg og tag på i dag. Af en bestemt person. Ja, af mig. Dus 88. Så går vi ind til byen, hvor I så kan købe nogle grunde. Og der er ikke bygget noget derinde rigtigt sådan. Nej. Og bare lige black screen. Men som I kan se, så har vi en masse grunde. Og hvordan du er det højre klik? Ja, og så står der this is your engine, men det er fordi jeg allerede har købt den. Hvis jeg nu gerne vil købe den her, så højre klikker på den. Og så koster den et eller andet 5.000 kroner. Og så ejer du alt det der herinde. Så det er meget simpelt. Og lige til. Ja, husk at fjerne hegnet. Eller det behøves du sådan set ikke, men det må du gerne. Ja, det ser i hvert fald grimt ud, hvis I bygger ovenpå. Ja, det er så meget, kan du godt se. Og så hernede kommer der nok en masse andre grunde. Og så kommer jeg nok til at bygge min kirke her et eller andet sted. Det er en flot solnedgang. Ja, og månen kommer lige bag der. Haha. Men vi kan jo gå tilbage til sporen. Det kunne vi. Jeg kommer førhen dig. Nej, det gør du ikke. Hvor er du? Cheater. Nej, det gider fandme ikke at virke, sådan så skal vi SS. Yeah. Og det er så for at komme tilbage til spawn igen. Eller bare skrive spawn, det kan jeg også gøre. Kan I så også vælge at gøre. SS, det er hurtigere. Ja, for nogle mennesker. Og regler, den er så tom. Men der kommer nogen. Eller gør der. Ja. Sådan en regelfri server. Men ja. Ja. Vi håber bare, I kan tage jer sammen. Ja. Og så respektere andre, som I selv vil respekteres. Skal vi så slutte af herfra, julemand? Julecreeper. Ja, og juledame. Og en dværg. Dværg-viking. Juledag. Så ja, vi slutter af herfra.